Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Klokken den er 10:30 eller sådan noget. Og i dag er det onsdag, så jeg vlogger faktisk 2 dage i streg. Fordi vi sidder med i sidste vlog, så jeg hørte, at jeg skal hen til tilbage i dag. Og vi skal ud og spise, og vi skal på markedet og sådan noget. Så jeg tænkte bare, at det ville være en hyggelig der vlog. Jeg skal til tilbage kl. 12. Det er lige hernede ved siden af, hvor de bor. Så nu spiser vi bare lige morgenmad og sender fjernsyn og gør os klar. Jeg er lidt nervøs, men jeg er stadig i kø forresten. Okay, jeg har fået spist morgenmad. Klokken er faktisk 10:45 nu. Og nu skal jeg til at lægge mig op, fordi vi skal være der om 3 kvarter. Men det er heldigvis sådan en bogstavtale lige ved siden af. Og jeg har bare lavet kaffe. Oh my god. Jeg har kaffe med havmælk, den er så godt. Men nu skal jeg bare lægge mig op. Og så skal vi sidde, og jeg er nervøs. Men jeg tænkte, at jeg kunne forklare, hvad det er for en tatovering, jeg skal have. Det er fordi, Line hun har, jeg tror måske, jeg har forklaret det i min video, hvor jeg blev student og fik gaven. Men hvis I ikke har set den, har Line en tatovering, hvor der står to the moon. Og så skal jeg have en tatovering, hvor der står prik, prik, prik and back. Fordi det er bare noget, vi altid har sagt, og har armbånd med det og alt sådan noget. Så det hedder love you to the moon and back. Så jeg skal bare have en tatovering, hvor der står and back. Og jeg har faktisk skulle i lang tid. Line hun fik lavet sin for som 2 år siden, da hun var i USA. Og nu skal jeg have min. Men nu vil jeg lige skylde mig lige med makeup, og så få noget tøj på, og så vender jeg tilbage. Okay, jeg har fået tøj på. Jeg har lige fået det her på. Jeg tænker, jeg skal skifte senere, men jeg vil lige have noget rødt på, mens jeg skal være i smerte. Okay, vi skal sidde nu. Hvorfor er jeg så nervøs? Jeg var seriøst ikke nervøs overhovedet, sidst jeg skulle lave en tatovering. Ja, sidst jeg fik lavet en tatovering, der var jeg lige landet i lufthavnen. Ja, der var jeg fattet ingenting. Shoes on. Lad os få det overstede. Nu må godt filme hele vejen derhen, så jeg kan se, hvor tæt det er på. Okay, nu er vi gået ud af huset. Jeg er bange for, at man ikke kan få den som rigtig skrift, fordi jeg føler, sidst jeg fik lavet min første og eneste tatovering, der jeg ved ikke, jeg er ikke sådan rigtig tilfreds med den første tekst, eller sådan skrifttype. Så har vi fundet ud af skrifttypen, og nu skal den lige bare lige gøres klar, og så skal jeg tatoveres. Er du spændt? Jeg har også set den. Jeg har også lyst til at få af. Er det der med alle de ufine? Man kan også vinkle den lidt, så ellers følger den jo på hovedkanten, og det er måske ja, nok det, man kan have, man fint på asfalt. Ja, okay. Hvordan har du det? Du har det ikke skidt endnu? Nej. Det er ikke slemt, vel? Ja. Det er ikke slemt, vel? Nej. Det, er derfor, det var der, hvor jeg fik min første tatovering, så var sådan, åh, jeg kan sagtens få masser af tatoveringer. Du klarer det da godt. Ja, det er godt, ja. Har I ikke noget sukker eller noget? Det er meget godt lige at få noget sukker, hvis det er, man er ved at komme sådan lidt. Og det er godt, altså. Ja. Fordi jeg må have lidt sukker. Ja, jeg er blevet færdig, og Line har filmet meget, tror jeg. Men jeg var så overrasket over, at det seriøst ikke gjorde ondt, fordi jeg havde virkelig regnet med, at det ville gøre mere ondt, end det gjorde på hoften, og den gjorde meget ondt, synes jeg. Og så lige pludselig sådan midt i tatoveringen, så fik jeg det bare virkelig dårligt. Og så var jeg nødt til at spørge, om jeg kunne få noget at drikke, for jeg vidste bare, hvis jeg ikke gjorde det, så ville jeg besvime. Og så fik jeg det dårligt til sidst igen, men den er done. Here it is. Skal det her bare lige sidde på i noget tid? 3-4 timer, og så skal det af, og så kan vi se. Men nu har jeg nok set den egentlig. Jeg har lige ligget ned i lidt tid herud, tror jeg. Ej. Og nu skal vi tage ned på markedet, fordi det lukker klokken 3, og klokken er allerede 1:45. Det skal vi nu. Der er nemlig marked i Køge. Jeg ved nu, hvor jeg bliver færdig her. Der er pænt. Se, hvor fanden har lavet på Greenylicious. Må se. Pænt. Ej, jeg vil gerne have lavet negle. De er virkelig grimme. Ej, pænt, skulle jeg. Let's go. Vi er kommet på markedet i Køge. Det er billigt. Det ser ud som at være på sommerferie i Italien eller sådan noget. Når der er marked. Eller i Spanien. Så hyggeligt. Så nu kigger vi bare lige rundt på blomster. Jeg tror lige nu, hun skulle have nogle blomster et eller andet sted. De har mark med. Og der er varmt. Der er virkelig godt vejr. Det er så lækkert. Jeg synes, de her er pæne. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad det er, man får. Jeg føler nærmest det hele spændende. Jeg kan godt lide, at de er sådan helt simpelt. En orkidé til 25 kroner, Line. Det er godt nok billigt. Line har lige købt den her kæmpe buket. Den er så flot. Og så købte hun også de her vildt cute blomster. Cute. Og han har lavet pandekager i dag. Yeah, det har jeg ikke filmet. Han lavede pandekager, da vi kom hjem. Og skrevet alt muligt cute. Tænk at have en kæreste. Det må være rart. Can't relate. Nå, lad os kigge på tøj og tasker. Og Line, hun købte... Line og Mark, var du med?
købte en spejepølse her sidst, og den smagte så godt. Mm, prøv at se, hvor lækkert. Yum. Se en kæmpe. Vi er gået til sådan en grene, for at kigge lidt efter nogle cute ting til Line. Så hende, der arbejder her, hende var vi på ferie med. Eller vi mødte hende, blev venner med på en ferie. Det var sådan flere år siden, så det er lidt sjovt. Vi har lige været i normal. Nu skal jeg have noget hårfarve, fordi Line hun skal farve mit hår i aften. Hun har aldrig prøvet det, men det kan seriøst ikke svært. Det er bare udbrudninger, så det kan ikke gå galt. Skal vi tjekke det der neglested? Jeg gad måske godt have lavet negle. Okay, så mig og Line, vi har lige været inde og få lavet negle. Vil du vise? Og det er sådan, det er præcis det samme sted som der i Aarhus, der hedder USA Nails. Hvor jeg har fået lavet negle mange gange. Det her, det hedder bare Emme Nails, eller sådan noget, der ligger i kø. Men det er sådan noget, hvor det er mega billigt, men neglen de holder faktisk ret godt. Men servicen er lort, altså man føler sig virkelig hadet. Altså jeg bliver så dårlig humør, hver gang jeg får lavet negle. Og det er præcis det samme her, som det er i Aarhus. Det er faktisk værre her, synes jeg, så jeg vil ikke sådan anbefale det. Det er gode negle. Man burde ikke støtte det. Nej, det er gode negle, men lorte personale, de er så onde. Vi har lige været inde i den her donut shop, der ligger også i kø. Rigtig kø i karten, hvis lige åbnet. Man skulle lige have bundpind på derinde. Og købt 6 donuts. De ser så lækre ud. Så det skal vi hjem og spise nu, eller hvad? Vi kan bare lige spise en halv. Måske Mark har stadig hjem. Vi købte også nogle til Mark. Eller så må han lige få den, når han kommer hjem. Update. Hvor skal han undervise? Baby. Nå, okay. Nemt. Baby dans i kø. Okay, vi er kommet hjem. Og lad os se dem, vi har købt. Tada! Lækre. Ikke så farvet, men dem. Nej, men det er dem, der er bedst. Åh, det er svært at spise. Jeg ser Natasha, Line koreografier til hendes. Hun har jo hun er jo danselærer. Okay, det er også rimelig højt. Så nu ser vi Natasha. Jeg snappede hende lige. Se bumle. Nå, Natasha. De skulle da mig. Jeg tænkte lige på, om jeg skal tage det der film af min tattoo eller husholdningsting. Så... What the fuck? Oh my god, Line. Line. Jeg har gået sådan og mærket på det, så jeg ved, det har siddet der. Men det rundt af, det nok efter jeg lagt mig i sofaen. Det var fint, det rundt af. Her er den. Jeg skal også lige over selv og se. Synes du, det er pænt? Ja, prøv lige at slappe af i det. Nå ja, to the moon and back. Jeg har lidt mere dunk end dig. Og så var vi også i normal. Okay, porfarve køber den her. Mega billig. Jeg er sådan ærligt talt lidt ligeglad med, hvad jeg bruger, når det er bare mine udgrunninger. Den, jeg plejer at bruge, det er faktisk for Gush. Jeg køber den på Gush hjemmeside. Til 50 kroner, og den er jeg faktisk virkelig glad for, men jeg tænker, Garnier, det må, ja, jeg har sikkert prøvet den her før. Og så er jeg nødt til at købe det her sæt, fordi vi bruger altid sådan en her. Det koster kun 22 kroner for alt det her, så det skal vi senere, nok efter vi har spist. Og så har jeg lige bestilt bord inde på Café Vivaldi til klokken 7:30, tror jeg, endte med at sige. Ja, 7:30, så der skal vi hen og spise aftensmad faktisk, fordi jeg gav det til Line i fødselsdagsgave for, altså sidste år. August sidste år. Klokken er blevet 7:20, og vi skal til at spille 500 eller et eller andet, fordi at, jeg vil gerne prøve min nye Kardashian-korts. Korts. Kort. Så prøv lige se, der har været så varmt i dag. Vi købte det her lys i forgårs. Der har været så varmt i dag, at det er smeltet ved at stå i vindueskarmen. Keeping up. Det hører TikTok playlist. Ja, det svarer. Klokken er 7:20. Vi skal bare lige gå derhen. Vi håber, vi kan sidde udenfor, at det ikke bliver for køligt. Sidste sommerdag i dag, tror jeg. Forhåbentlig ikke. Vi er kommet hen til Café Vivaldi. Var det egentlig ikke det her bord, vi sad ved sidst? Nej, det er derude. Nå. Jeg tror, det er lige bagved. Ja, det tror jeg. Vi kan bare lige finde ud af, hvad vi skal have. Jeg tror, jeg skal have røget laks med kartoffelmos og bønner. For det lyder så lækkert. Jeg har lyst til laks eller rejer eller sådan noget. Så vi skal bare lige op bestille. Vi sidder udenfor, der ses godt. Jeg har taget trøjen af. Klokken er 7:45 eller sådan noget. Jeg sidder i t-shirt. Altså, der er også varmelamper. Altså, der er også varmelamper med, hvad hedder det. Der var varmt at gå herhen. Så det er virkelig godt vejr. Vil du gerne bestille? Ja. Yes. Fordi man skal gå op og bestille. Jeg har stadig en baby med sådan noget. Så har vi fået vores food.
Oh my god, det er lys. Here it is. Jeg har fået der laks og kartoffelmos og champignonsovs. Og Lina har fået sin oksemørbrad. Så lækker. Nej, du fik pomfritter. Jeg tænkte, hvor mine pomfritter, men jeg havde kartoffelmos. Let's dig in. Vi er back home. Klokken 9:30. Vi har været hjemme lidt tid. Men Lina skal tage farve mit hår. Hun har aldrig været hår før, så det bliver spændende. Jeg ved ikke, hvorfor mit hår begynder at vokse så hurtigt. Lidt irriterende faktisk. Jeg har ikke brug for det. Jeg har ikke brug for, at det bliver længere, og jeg har ikke brug for, at for hår hver freaking uge. Så glæder dig til at prøve. Det er så meget brun ud siden af mig. Lina er sejt cut nu. Lina har fået puttet alt farven i, og hun har klaret det godt. Der bliver meget skub af i panden. Men ja, det er fordi, hellere at få en masse i panden, end at misse sådan små babyhår. Nu bliver den bedste del, som er massagedelen. Så rart. Hver klokken også vil være 10 minutter over 10. Jeg vlogger igen i morgen. Det bliver 3 dage i streg, der kommer videoer. Lækkert. Og så også i den anden side lige om lidt. Åh, du forstår sig, jeg kunne godt det er. Prøv at få lidt mere der. Det er så dejligt. Så har jeg fået vasket farven ud af mit hår, og det blev virkelig mørkt. Men det synes jeg altid, det gør, fordi det ender altid med at blive afbleget af solen. Alligevel. Nu har jeg bare lige alt det her på huden, som jeg altid ender med her, men det går af. Der har jeg skrubt af med kaffegrums, men jeg har ikke lige kaffegrums, så jeg prøvede med lidt sukker. Så det virkede lidt. Men jeg tænker at afslutte bloggen nu, fordi der skal ikke ske mere i dag, og jeg skal redigere den her video, så den kan komme op til i morgen. Line sidder også og redigerer. Mark gamer. Yeah. Så vi skal være computernørden nu. Jeg har været lavet alt muligt. Jeg har fået lavet negle til tatovering, så hår. Næ. En lille self-care day. Okay, lidt vildt med tatovering til self-care. Men jeg håber, I kan lide den her video, og så ses I bare allerede i morgen, for jeg vlogger igen i morgen. Det bliver lidt meget lige nu, men det er fordi, der sker ting. Så tænker jeg, så kan jeg lige så godt. Håber jeg kan lide video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!